Ja. Så prøver vi lige med lidt sandel, kobber med røde dots. Spottet, jeg har faktisk været hernede nogle gange nu her, fisket det af med bombarder, og faktisk også lige prøvet at få lavet den første undervandsvideoer med det der nye Vestin. Vi er ude på Frederiksdal. Vandet det er egentlig ret fint. Der er ret høj vandstand. Vi er oppe på plus 60. Vandtemperatur på lige godt 5 grader. Så alle forhold er sådan set okay her. Der er stadig lidt gang i vandet. Der har ikke været noget på bombardagen. Så derfor tænker jeg lige, nu skal jeg lige prøve noget boblerværk. Så. Se om det lige kan rive noget af sig. Jeg tænker lige tager et par kast, så ser vi hvad han siger. Det er lidt koldt om nallerne i dag. Så godt derudad med sådan 15 grams på det lette grej her. Det plejer egentlig ikke at være derude, vi tager dem. Vi plejer at være under land. Især når vi lige har noget højvand her. Jeg er ret spændt på at se de der undervandsvideoer der. Se om, ja, hvordan billederne egentlig er. Om der egentlig er, man egentlig kan se noget bundmæssigt og noget. Det synes jeg er ret spændende. Det er også rimelig sygt, hvis det var der lige er en, hvis man kan se fisk omkring. Det vil jo være helt vildt.